Min meget, meget kære kollega Linda og andre søde, dejlige, kære kollegaer her og veninder har gjort det muligt at få en vaskeægte brudekage. Det synes jeg er stort. Tusind tak for det. Så det får vi her alle sammen lige med glæde af. Men vi vil godt lige hurtigt sige noget til jer, inden vi gør det. Ja, vi vil bare sige rigtig hjertelig velkommen. Vi er uendelig glade for, at I vil komme så langt vej ud på det lille våger her og holde dagen sammen med os og festliggøre den, og det er vi bare så glade for. Og vi er også så glade for al den hjælp, vi har fået, for vi er det sidste års tid ligget sådan lidt vandret, og det er blevet til en fest, så det glæder vi os til, at det skal bare blive ved med, og I får forhåbentlig en dejlig weekend sammen med os her nu. Så nu starter vi med den der sådan brudekage, og lad os håbe, det går godt. Det går godt så godt nu, så regnen den forsvinder på et tidspunkt.